der er en siameser. Det går han med. Nej, han hedder Don. Der er en sphinx. Det kan jeg kalde det med fanden. Det går han med Don for. Fordi så kan alle vinde. Nå ja, nej, det er det. Klumsen. Hvad kan han få? Klumsen. Ja, det har vi. Så I foto på den norske også? Ja. Så har vi fået nogle stemmesedler. Og så sætter jeg billederne op på et pornosite. Ja. Der er kat nummer 280, som bliver vores næste show i kategori 4. Vi skal ikke hente ham endnu. 263 appelsiner. I har ikke vundet endnu. Nej. I har bis. Og lad os se. Den her gang var de også enige. Og den, der skal repræsentere kategori 4 i Best of Best, det er kat nummer 280. Nej. Der skal være et quiz. Han skal møde 3 andre kategorier. Så der skal være... Nej. Din jævla rygge. Han bliver Bob 1, 2, 3 eller 4. Dagens sidste afgørelse. Det er vores Best of Best Infantile. Og så er der nogen, der kan være for Pixo, kan jeg se. Men det på kan ikke blive forskrækket. Ja, han fik et chok over mig. Hvad gjorde du? Det ved jeg ikke, kyssede på ham. Jeg var for personlig. Ja. Så nu er jeg ikke personlig med jer. Så er det bedre. Jeg frøjer mig for Pia, mens Anne hun går og kigger på katte. Så vil jeg sige tak til Anne. Så har vi vores nummer 3. Det er Dr. Svingsen. Det er Linkers Magic Lexi, tror jeg det skal hedde. Liselotte Jonasson. Stort tillykke. Så har vi 2 tilbage. Og vores Bob 1.